undervejs. Er min mikrofon egentlig god? Nu der. Ved. Er min mic god? Jeg kan ikke lige høre. Jeg kan aldrig høre noget, når man er oppe i det her fly. Okay. Vi hopper bare ned til den by, der er hernede. 3, 2, 1. Oi. Den by, der er hernede. Det er fan med højde, ved jeg nok. Vi er fan med højde, Robby. Det er sådan... Den der er lidt langt ned. Fuck, mand. Det er lørdag i dag. Jeg tror det var fredag. Det var lige der stærkt. Det betyder bare, at jeg slapper for groft af. Ja. Det er the gruff. Det er godt. The gruffness. The gruffness. I'm slapping the gruffness off. Jeg lander. 42.29. Okay. Gud, du har hørt. Hvad sker der? Oh. Det skete. Oj, det er en teleportation. Eli. Hvad? Det skulle have været med sådan, what you see. Hvorfor? Du ved godt, der er hul i den her kirke, ikke? Ja. Jeg så, at der lå en M4, ikke? Ja. Og så ligger den lige foran mig, og så lige når jeg lander, så falder jeg bare ned i hullet. Den her M4, den forsvandt bare for øjnene for mig. What you say? Nu skulle jeg sætte det i slow motion. Nu kommer jeg til at hoppe ned igen. Hvor fanden er det? Åh, der lå lige en level 3 backpack her. Nej, der... Det gjorde der jo sådan set. Jeg hader looket af en level 1 backpack, den er så grim. Ja, den har jeg på min ryg lige nu. Jeg har også. Det er fucking grim. Det er fucking pæn. Den er mega grim. Den er sådan en pig, der er rådende. Jeg synes lige, vi skal tale ordentligt. Hvad? Sådan en råden orm. Det er sådan en råden orm, der bare ligger og ikke kan gøre noget. Oh fuck! Nå, det er, skal vi videre eller hvad? Hvorfor? Fordi jeg vil gerne have en gun. Ja, det kan vi da gøre. Vi er faktisk i safe zone, så vi skal faktisk ikke videre. Vi kan da godt tage ud på et eventyr. Det kan vi faktisk godt. Fuck man, kom. Fuck, den er pude, den er fandme mug. Okay, 42.29. Smadrer sin krop ind i væggen, og så bare sidder her. 42, 40, 44, 42, gasmask, 42. Let's go in the house. 42, kom ind og tjek 499'er. House is checked, let's go videre, let's go. 299'er, 299'er. Let's go, let's go. 249'er. Smid you down, smid you down. Okay, 24. Crawl like navy, crawl like navy. Smid you crawl down. Like. Okay, get up, get up. Jump, jump, jump. Let's do this. Jump, jump. Okay, now. Storm in. Let's go. Let's go. Ikke now. Ikke. Ikke. Let's do this. Ikke ammo. Let's go. Let's go. Okay, run. Over to the next house. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. 249, der er armbøjninger. Let's go. Du mister lige en masse armor og en M4. Seriøst? Ja, prøv at se. Må ikke få det? Du løb lige forbi den der. Åh, tak. Der er sgu ikke noget ammo. Jeg tog det jo. For helvede. Jeg skulle jo bruge det. Du mister også i gang 4 scope herovre. Ej. Bare mig om igen fra sidste game lige nu. Mig? Ja, fordi jeg mistede jeg ikke også mega meget i det hus der, som du løb ind i. Du har mistet 2 level 3 backpacks. Hvad fuck kunne jeg miste? Du løb også lige forbi en gun, så. Det kan jeg sige, at du er sådan mega i den nar hoved. Hvad? Det ved ikke. Det kan være, at det er fordi, du er sådan lidt spasser i det. Okay, hvad? Måske... Mor, hvorfor er jeg dårlig i timet? Ikke? Det er fordi, du er måske sådan lidt spasser. Det er jo, at du er lidt spasser. Wow. Hvad sker der? Jeg satte mig bare ned, til at blive skudt. Det er også fucking spooky. Du får nej, du får nej, der er in the house, du er. Ja, du får nej, der. Flyt dig. Flyt dig først. Det er mig det første fælde. Oh yeah, det er stepdance. Look this. Okay, fuck that. Jeg kan tage sådan nogle skruer op. 249'er, det er indbrud. 249'er, just kidding. Det er ved politiet 249'er. Hvad? Forstår du, hvis man sagde det? Du siger sådan 249'er.
Let's go chew this gum. Der er en! Der er en! Luk, luk døren! Hvor? Der er en nede på min etage. Hvor? Han kravler op ad trappen, Han står nede ved trappen, tror jeg. Han gør ikke. Der er en! Jeg nåede lige at lukke døren. Der er ikke nogen ved trappen. Så han går ind i det andet rum. Jeg står og camper på trappen her. Hvis han ikke opdager dig, så vil han prøve at gå ind i mit rum. Esther. Show yourself. Show you motherfucking self. På voice chat. Show yourself. Er det ham, der går rundt? Nej, nej, er det mig? Jeg kan ikke se nogen mennesker. Og jeg troller dig ikke, det mener jeg. Oj! Han er over i det. Det er mig. Oj! Let's go! Fuck you, you scared the shit out of me! Fucking... Wow, oh, bagfra! Oh. Nej, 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 hjælp, hjælp, hjælp! Nej, der! Skyd ham! Skyd ham? Ja. Åh, good job, Lolly! Hvad fanden foregik? You saved me! Hvad fuck foregik der? Fuck, du reddede mig der. Ja, yeah, fuck hvad? Ej, det er trist, det var bare sådan to good friends, der bare klarede det godt igennem det her, så var... døde de bare. Det skulle ikke synd, han var sådan en klam nar, der bare sad og kæmpede trappen. Jeg tror, han kunne høre, at jeg loadede min shotgun. Jeg skal et eller andet. Jeg har ikke noget. Jeg er bare et fattig barn. Holy fuck, jeg hørte du godt for meget, jeg bare gennemsprayede med den AK her. Jamen, han fik 40 medaller. Det siger du ikke. Selvom jeg misser med de fleste skulle han ødelagde bare alt. Han ødelagde bare min vest af det hele. Han ødelagde min hjelm. Det var lidt af en dick move. Hvad kan jeg bruge det til? Jeg kommer aldrig til at show hendes face. Jeg har bare altid sådan en gasmask på. Og briller. Hvem jeg må ikke se en sådan? Jeg har buff shotgun nu. Kald mig shotgun 24/7 AA6. They call my dick a shotgun. Shotgun. If you understand that. Det er ret nede, hvis du pisser, så er det bare sådan en shotgun strength. Flyver bare ud over det hele. Ingen kontrol over det. Nå. Hey, der er lige på, vi overlæser. Wow! Du kaster på mig, din fucking prick. Hvad er det? Løb! Er du fucking syvret? Du kender mig også, eller du gør sådan, prøv at se, du gør sådan, huh? Og så... Smukker bare det der sted af. Og jeg troede, det var en HE mere. Fuck, jeg har mange granater, man. Holy shit, hvad sker der? Snoop Dogg ind her. Oh, fuck. Så. Vores hus ryger bare, man. Det er fucking det Snoop. Kraftet med ildbrand. Det er Snoop House. Løb i, der er ildbrand. Det er bare lidt weed. Åh, oh, shit. Yes, der ligger sgu en ny vest herovre. Klar til brug. Yes, oh, red yes. Dot, man. Så kører jeg. Min mand han halter, what? Prøv at se, min mand han halter. Gør han sgu da ikke. Jo, han gør bare kick. Gør han da ikke. Jo, fucking kick. Jeg halter. Jeg også. Så er du blind, jeg halter. Jeg slog mit ben jo. Han skød det. Skal jeg lige reparere det? Ja. Yeah. Har du ikke noget grønt armor? Nej. Nej, det har jeg ikke. Har du ikke noget som helst? Nej. Jeg har 150, så må du gerne lige få noget. Nå, okay, tak. Og du har noget. Jeg har kun 11, og så lige et mag. Og tak. Så lidt. Steady. Hvad? Do this. To be steady, you need to do this together. Do this. Yes, we need to do this. I'm gonna pluff your head off. Nå, okay. Sindssygt.
sat med skilt. Jeg nåede ikke engang at rejse mig op til, hvor det er skød. Det vil I. Ja, kom. Prøv at høre, hvad skinger lyden er, det er så irriterende. Skinger? Okay. Skinger. Nu her, vi havde vores epic fight omkring de hellige skud. Vi tilvækker lidt. Ja, det er godt. Og they can taste it. Ja, yeah, they can taste the juice. This juicy. This is too juicy for them. Juicy burger. Yeah, they can eat my fucking juiciest fucking burger. Pew. Hvad? Så? Det var bare lige, der var bare lige en fugl. Åh, fair nok. Er det okay, at jeg stalker dig sådan her? Det er helt okay. Åh, jeg snublede. Jeg troede, det var, fordi der var en. Jeg har så lavet lige sådan en ballerinedans. Er der ikke nogen, vi kan aller the fuck out of? Maybe. Maybe I'm not your style. Maybe you can eat this fried chicken. Maybe. Oh, jeg får til at løbe mig bare her. Og snublet. Ja, det er flot. Synes du? Det synes jeg. Tak. Der er et bog i. Skal vi have et hovedspring? Hovedspring? Er der et bog i mere? Vi tager en bog i. Skal vi kraft emu og sejle? Yep, vi er... Oh fuck. Vi er skibsfolkene fra... Jungerby. Skibsfolkene fra Klunkerby. Var det det, du sagde? Tæt på. Okay, og vi løber lige her. Med en rift her. En rift? Ja, der er en ordentlig rift lige her. Like that thing girls have... no, don't. Hvad? Rift? Hvad? Nå ja. Så. En thick lift. Så lige det på kugle, mand. Land. Kom så ind i James Bond. Wow! Hvad skete der lige der? Slap af, men du behøver ikke hoppe af båden, du skal. Sparker vi. Kør! Der er et airdrop. Skal vi have det? Ja. Så speeder vi kraft dem op. Jeg tror du, der er krokodiller? Ja. Hvor bliver airdroppet af? Om bag bakken. Okay. Løb ind. Jeg løber. Navy Seals. Navy Seals. Hvorfor har vi ikke nogen hjelme? Jeg har en. Og går klar over, hvor hårdt vi dør, hvis vi bliver skudt i skallen. Ja. Jamen, du kan jo godt blive skudt lige i ansigtet. Jeg kan blive skudt lige mellem min tud, eller min øjne. Der. Kan du se et menneske? Nej, kan du ikke se, der kommer sådan noget brutter? Jules sidder derovre brutter. Jeg så, du sagde Jules sæde. Ad. Og så egentlig, vi kan godt. Vi kan godt gøre det, vi kan godt. Det er jo sten, der har... Det er jo sten, der har været lidt for groft ude af skide. Og så bare slået sådan en skide der. For groft? Dukter, der kommer en bil. Kommer to. Kommer tre. Der kommer flere. Kommer mange. Jeg tror, okay. Er du fucking farlig eller sådan noget? Du bliver piger leger farlig, ligesom jeg gør. Piger leger farlig. Hvad ligger der i? Ligger der? Yeah. Ligger der en snippe? Der ligger et fucking oh my mother of... Nu er det gang i 15, sko. Nu bliver det skudt. Nej. Wow! Ja, jeg skal væk. Jeg kommer til dig. Jeg har gang i 15, sko. Er du godt sindssyg? Au! Okay. Hvad fanden laver du her? Jeg bliver plukket. Hun er dejlig, ligesom jeg er. Hold kæft. Jeg bliver skudt. Nej! Tag det roligt.
Tag det roligt, vi bliver flygtet efter. Jeg skal fucking løbe. Tag det dejligt. Bare roligt, jeg har ham der. Hvorfor skyder de ikke efter mig mere? Jeg har godt set, at jeg er... Ja, bitch. Liberty itself. Okay, jeg bliver skudt. Ja. Jeg synes, jeg der. Har fucking gang i... Jeg klarede det. Jeg vil gerne overleve med den her gun. Jeg har fået gang i 5. Let's go. Det er jo bare en mand derop. Are you kidding me? Hvordan kan du ikke blive skudt? Jeg bliver skudt fra siden af, mand. Ravn ham lige i hovedet. Nu kan jeg løbe. Lige i hovedet. Løb, Flolly. Jeg kommer og fejrer dig. Flolly. Det kan være sådan en fesen gun. Piu, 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 piu. Hvor skal vi hen nu? Ej, ingen af mit hjerte er så stadigvæk. Jeg er sådan nok ham bare ned. Er de stadigvæk? Nej, nice, Flolly. Jeg vil godt gå ud. Mange tak. Jeg sliter den af mig. Jeg vil nu gerne holde lidt øje med dem. Vil I virke lidt ringe? Synes dog. Holy fuck, det er... Eli, prøv at se det der store fucking scope, jeg har på min gun. Det er fandme long ass. Like my dick. Hey der! Ej, jeg misser... Sid nu stille. Ja, det der. Yes, nu sidder han stille. Nej. Fucking. De sidder og kysser hinanden. Lyder da hygge. Tager den op, Robber. Check this like you ate. Warm spaghetti, weak arms are heavy. Swallowing. Fuck, Lolly. What the fuck kan det blive... Altså, bliver den taget af skud, eller hvad? Copyright er du lige bygget op af. Må man ikke synge sang, eller hvad? Ikke så med copyrightet. Det skulle da ikke copyright at synge en sang. What the fuck? Hun er dejlig. Fuck, der bliver bumt, man. Må jeg gerne skyde lige ansigtet med den her shotgun? Nej. Okay. Kom. Okay. Hey, yeah, yeah, dejlig. Fuck, Eli, vi er nået langt, men det er sygt nok, okay. Vi skal ikke, vi skal den her vej, Lolly. Kom. Hey, yeah, yeah, hun er dejlig, ligesom jeg er. Spiser jo makroner, ligesom hun. Hvad? Hvad rimer? Der er sgu da ikke noget, der rimer på makroner. Makroner? Jo, patroner. Nå, ja, det er sgu da rigtigt. Makroner, patroner, spiser dine meloner. Rap master. Den der bil, den er godt nok ulækker. Skal lige. En ulækker bitch. Bil. Jeg ramte ham. Lød det ikke ulækkert, det I sagde der? Ej, hvad sagde du? Hvad? Jeg sagde sådan, der er en bil der. Jeg ramte ham. Nå, glem det. Ja. Kom nu slow-mo. Coming at you like a dark horse. Den hørte jeg i dag i radio. I bilen. Og hvad? Ja. Så var sådan. So you wanna play with. Og så hvad fuck er det nu? Maggie. Så det er ikke bare. Pew. Wow. Så det er bare. Pew. Så det er ikke bare. Pew. Hvorfor skød du mig? For min adju. Jeg ramte dig ikke. Nej, nej. Der var du heldig. Nej. Coming at you like a dark hole. Like a dark hole. Kan jeg godt putte gange 15 skub på en AR? Oh my mother of fucking Christ. Vi skal løbe blot lige for faren. Vi skal løbe blot lige for far. Yay, palask. Jeg foretrækker broen. Så hvad? Snakker du om hudfarve nu? Nej, brun. Så svømmer vi. Ikke brun, men... Brun. Nå. Hvorfor foretrækker du sådan noget? Jeg foretrækker brun. Coming at you like a dick. You are a mentally ill motherfucker.
Hvor er fra? Nøj. Det er som om du havde lavet munden der. Ahal. Brune bukser. Det minder mig sådan nogen, der har lavet diarré i bukserne. Nej, det var det bare... Du har lavet brune bukser på. Åh, jeg er sgu da. Det her, det ligner sådan noget, der kommer til at klø. Fucking... Wow! Ej, Eddie, vi klarer det godt, vi skal ikke smadre af. Slap af. Må du se her. 360. Må du se. Nå, Eddie, se der. Eddie, se der. Må du se. Åh, ja, mand. Fuck, det er så gule på der. Folk på lang afstand, der står og går og kigger på os med det, sådan nogle sigtekunder, de ser bare der. Jo cool, det der. Brofist. Lige hen over den her bakke. Brofist. Brofist lige i det ansigtet. Prøv at se egentlig, hvis man kunne få et achievement, men det hedder Brofist sådan. Hvad er det, der ikke er achievement til det her spil? Kommer. Killer player. Fuck, det er lige achievement. Kill two players. Der, two Fortnite'er. Kill two Fortnite'er egentlig. Hvor? Der. Deroppe. I skoven. Jeg rammer. Det er kræfter, det er jo meget langt. Jeg rammer ham. Jeg rammer ham. Okay. Nå, det er the gas. The numsy gas is coming. De er bange for mig. Du er også farlig. Jeg fik ham ned. Nej. Sniper master lolly. Fik ham. Fuck, man. Jeg er gang i 15 scope. Gang i 15 scope. Det er 15. Så er det der er airdrop. Åh. Oh. Der. Så finder du. Now he needs to live on his own. What's he gonna do? He's gonna fuck him up. Kommer en bag os et tidspunkt, siger du hvad? Der er en hellbell. En hellbell? I'm gonna punch the shit out of this handbell. I'm gonna punch the fuck out of it. Out of this handbell. Eller det kommer nogle... Det bliver den måde, jeg ser Eli på. Eli? Hvis vi ser handbell. Så tænker den Eli. The pig face. Ligesom Lolly. Ja. Lolly. The... Lolly with the big slonger. Nej, Lolly. The sweaty balls. Fuck. Lolly the fugty balls. Ja, det er sådan fugtige slime i nogen. Egentlig, jeg kan virkelig ikke lide det her sted, vi er. Okay, der kommer det Navy Seals. Jeg går i cirkler, ligesom jeg gør. What? Hey! Hvad? Nogen skyder her, kom. Okay. 100 pæne inde i de hus der, og hvis de bliver skudt efter. Så det du gør, du smider dig bare og råber alt hvad du kan. Oh. Jeg er sådan en sidder som en kont, eller hvad sagde du? Nej. Oi! Jeg sagde jo, man skulle bare sige sådan en fuck, der blev. Hvor fuck blev jeg skudt fra? Jeg tror, det var for fint. I huset. Løb lige. Ind i huset. Det er fucking 2. verdenskrig. Ind i huset. Oh fuck! Nej. Det er ikke sjovt der. Eli, flyt dig. Jeg har flyttet mig. Ja, jeg gemmer mig. Det er ikke engang en level 2 hjelm her, hvis du skal bruge en. En gang 2 hjelm. Ja. Tak. Nej, level 2 hjelm. Sorry. Og der kommer mennesker. Du er sindssygt dem, der skød efter mig. Er de tænkt på at dræbe mig, eller hvad fuck tænker de på? Nå, der. Tror jeg. Der er med det ikke, det der meget. Lolly, the circle is very small. Vi er tæt på. Tag lige en energy drink. Energy drink. Like this, and then I'm gonna fucking... Okay, han er bange nu, fordi jeg skyder efter ham. He be scared like a bucket of peas. Jeg føler virkelig, at vi kommer til at klare.
Right, balls. His weak balls are getting sweaty. His palms are sweaty. Cause his weak Mom's balls spaghetti. Are... Vomit on his sweater. Ja. Der er nogen nede i det hus der. Så vi vil også gerne derned. Hands up or we will fucking shoot. Hands up, you motherfucking bitch. Hey, du havde ret. Hey, han er lige der. Der er også en af de der. Jeg fik ham. Hvad? Er han inde i huset? Fik dem. Ja, du er en gud. Oh ja. Oi. Nå, men nu er det... Ej, pas ham! Ej, pas ud! Pas ham! Lad os lige... What the... Han er fucking enorm! Han kommer. Han er en possessed worm! Oh, jeg slår af. Jeg slår af. Du skal bare slå af. Han er sat med enorm. Ild, de over det hele, for fuck's sake. Ja, nu er det vores tur, der bliver skudt efter. De bliver skudt efter de der folk der. Der er lige gemmer sig an. Fuck, hvorfor skal... Alle skal bare være så klamt. Hvor er det så lokummet, hvor nasty det er. Fuck, det er ikke klamt. Lina, der... Slå lige et skid der. Slå du en skid? Nej, det gjorde du. Nej. Lød sådan... Der er en eller anden, der har fucking taget alle sine bussemænd, og så smidt ned i lokummet her. Det var døren til udenfor, det der. Jeg kan virkelig ikke lide at være her. Der kommer... der er skud derfra. Jeg tror, man vil være tryg herinde. Jamen så bare overhovedet ikke. Hvornår? Lad det, der kommer det. The guards is coming. Jeg tror, hvis vi står her, så bliver vi gasset. Her står lige. Ja. Gør klar til at plukke folk, der kommer løbe. Gør klar til at plukke gassen. Åh, oh, fuck. Jeg er bange for gassen, den rammer os. Men kommer ikke der. Jeg kravler bare herinde. Nej! PIK! Nå. Desværre. Hvad skete der? Jeg blev gennemskudt af en anden nar. Jeg fik et jumpscare. Jeg stod og kiggede ud af vinduet, så kom der bare sådan en bøsse løbende. Øj.